Det er sådan, at jeg har tænkt mig at byde jer velkommen med en forelæsning, som jeg har kaldt Forventninger, de er til for at blive skruet op. Det er jo nemlig sådan, at uanset om I som jer herinde som kandidatstuderende, eller man i et andet lokale, andet fyldt lokale er bachelorstuderende, så træder man ind på et sted, hvor der er høje forventninger, og hvor man er optaget af, hvordan man lever op til dem. Og det er det, jeg vil tale om i dag, og inspirationen til denne tale, den kommer to steder fra. Den ene sted er hjemmefra, helt konkret hjemmefra der, hvor jeg bor, nemlig i Malmø, hvor jeg, når jeg nu træder ud af min gadedør hver dag, ser over på et indkøbscenter, der hedder Hansa-kompaniet, og hvor der lige præcis står på svensk, forventninger, de er til for at blive skruet op. På denne måde, det er jo selvfølgelig et indkøbscenter, møder jeg markedet, som jo er optaget af, at jeg som forbruger formentlig skulle have nogle høje forventninger til, hvor meget jeg kunne købe, og hvor meget de kunne tjene på mig. Så det er den ene inspirationskilde, den kommer fra markedet. Jeg skal nok komme ind på, hvad det er for et marked. Vi har allerede hørt om arbejdsmarkedet, som I forventes at kunne komme ud på. Og på den anden side er min inspirationskilde fra de politiske rammer, der er vedtaget for jeres uddannelse. Disse rammer blev fastsat i 2003. Dengang fik vi en ny universitetslov. Og så er de senest fastsat med det, der hedder en SU- og fremdriftsreform. Det er derfor, at vi er glade for, at I er kommet. Vi vil også gerne have, at I bliver, men vi vil ikke have, at I bliver mere end 2 år. Fordi det er vigtigt for os, at I kan nørde lige præcis så lang tid. Men før jeg kommer ind på de politiske rammer og på markedet, så vil jeg lige bruge lidt mere tid på vores forventninger til jer, som I allerede har hørt om. Som I ved, som I kan høre, så ved vi, at I er dygtige. Vi ved også, eller forventer vi, at I er dygtige mennesker med høje ambitioner. Fordi det næsten giver sig selv, fordi at hvis man tager en uddannelse på universitetet, er det fordi, ikke alene man har høje ambitioner, men man har den højeste uddannelsesambition overhovedet, man kan have i Danmark. Det handler om, ganske kort, at få det højeste niveau ved at tage en forskningsbaseret uddannelse. En sådan uddannelse er i lighed med de øvrige videregående uddannelser markeringer af forskellige niveauer. Niveaumarkeringen er langt tydeligere i andre lande end i Danmark, hvor man ikke taler om en kort, en mellemlang eller en lang videregående uddannelse, men taler om higher education. I Danmark foretrækker vi dog at ikke så meget at tale om niveau, men at tale om tid. Ikke desto mindre handler min tale til jer i dag om, hvilke høje forventninger der er ved en højere uddannelse med studerende med høje forventninger til at nå det højeste niveau. Når man skal tage sådan et niveau skift, så skal man lave et spring. Det er et særligt spring, hvor man skal have et vis type af mod, som vi allerede har hørt, altså mod til at kaste sig ud i noget, som man ikke før har mødt. Det jeg vil være optaget af, det er, hvor dybt skal I dykke ned i for eksempel det vanskelige stof for at opnå det høje niveau? Hvor lang tid får I til at dykke eller fordybe jer for at komme op på et højere niveau og ud af universitetet igen?
Med disse spørgsmål og dette billede vil jeg antyde, at jeg regner med, at mange af jer faktisk vil erfare et spring i niveau. Et spring, der vil give jer et sug i maven. Det bliver udfordrende, det bliver spændende. Og måske bliver det også så spændende, at nogle af jer nogle gange vil tvivle på, hvad det er, I har kastet jer ud i. Til det er der kun at sige, det er helt normalt. Der er ikke noget galt med jer. Sådan er det. Særligt i starten af et universitetsstudium har man ofte ikke vingerne til at forstå og få karakterer på samme niveau, som man har været vant til. Det er ikke forkert at forvente, Det er forkert at forvente, at man er født til at få 12-taller. Det er derimod ikke forkert at forvente, at progression kommer før perfektion. Og at det er på et universitet, man kan komme tættest på det perfekte, i betydningen det højeste niveau. Af samme grund forventer vi, som sagt, ikke at I får 12-taller med det samme, men I er parat til at lade jer udfordre af undervisere, studiekammerater og af jer selv. Udfordre til at komme op på nogle intellektuelle tåspidser, I aldrig har været på før, og gøre jeres yderste for at forbedre jeres intellektuelle og faglige kunde. Gør I det, så sker der ofte det, at nye erkendelser kommer, og erkendelser foregår ofte i spring. Det kan tage noget tid, men lige pludselig springer det ikke ud af en, men springer måske ind i en forståelse af, hvad det egentlig lige drejer sig om. Så som I kan høre, er det, ja, jeg har ikke en forventning om, at I er perfekte, men jeg har en forventning om, at I også opfatter det som et privilegium at begynde på en universitetsuddannelse, hvor der er nye krav og forventninger, som man bliver mødt med, og som man gør sit yderste for at møde sig selv med. Men nu tilbage til, hvad der er de politiske rationaler, for den virksomhed, det er at drive et universitet. Det er egentlig det, min forelæsning handler om, og jeg har valgt at dele den op i to dele. For det første vil jeg fortælle om de politiske rationaler ved at foretage en historisk sammenligning af, hvad man forventede af studerende, og som er studerende for over et halvt århundrede siden, og hvad man forventer i dag. Konkret vil jeg gøre det ved at beskrive for jer, hvad den radikale undervisningsminister Jørgen Jørgensen gjorde, da han i 1959 nedsatte et såkaldt studietidsudvalg, og sammenstille det med, hvilke rationaler, der kom ud af og omgav et andet udvalg, der blev nedsat i 2013, og som hed Kvalitetsudvalget i Danmark. Hvorfor gør jeg det? Jo, det gør jeg, fordi begge udvalg beskæftigede sig nemlig med at ændre på forventningerne til, hvad det vil sige at tage en universitetsuddannelse. Det er det første, jeg vil gøre. Det andet, jeg vil gøre, det er, at jeg vil se på, hvordan man på forskellig vis kan vurdere sandsynligheden for, at I så også faktisk kan leve op til de forventninger, der er stillet jer. Forventninger kan jo som bekendt opfyldes, men de kan også skuffes. Men først til 1959. I 1959 blev et såkaldt studietidsudvalg nedsat af det, der altså var den radikale undervisningsminister Jørgen Jørgensen. Udvalget bestod af repræsentanter fra universiteterne, rektorer, professorer og studerende, og ved siden af det medlemmer af oppositionspartierne i Folketinget. Når jeg tager jer med tilbage til 1959, så er det fordi, at det tema, der bliver slået an i 1959, er
et tema, som er stærkt beslægtet med et tema, man diskuterer i dag. Temaet kan formuleres sådan her. Skal universitetsstudier effektivt sætte de studerende i stand til at bestride faste stillinger efter eksamen? Eller skal universitetsstudier give de studerende frihed til at fordybe sig i væsentlige emner? Det var konkret det, studietidsudvalget skulle overveje, og de skulle konkret overveje det på den måde, at de skulle overveje, hvordan studietiderne kunne afkortes, og om det kunne ske ved at indføre andre uddannelsesformer eller ved at begrænse stofmængden. Det var der, som i dag, men også dengang, så sandelig forskellige holdninger til. Blandt politikere, professorer og studerende. Hvis vi først tager de politiske holdninger og begrundelser for at nedsætte dette udvalg, som undervisningsminister Jørgen Jørgensen formulerede den, så sagde han, vi skal tænke på, at det her er i 1959. Man kan jo tage fejl. Man kunne lave en test på det. Men der var fire begrundelser. Det første studieår måtte tilrettelægges mere praktisk og skoleagtigt, så de studerende hurtigere kunne komme i gang med studierne. Det skulle ikke længere være sådan, at det første år var spildt. Den næste begrundelse var, der måtte gives bedre økonomisk støtte til de studerende, især i form af legater, men også af lån. Alt for mange studerende blev forsinket i deres studier, fordi de var nødt til at have erhvervsarbejde, mens de læste. Den tredje begrundelse hedder, studierne må spaltes op, uden at tage direkte stilling til et forslag om indførelse af en bachelorgrad, mente undervisningsministeren dengang, at der for eksempel læreruddannelsen kunne etableres både korte og længere uddannelser på samme område. Og den fjerde begrundelse var, fornyelser af pensum skulle tjene til at reducere stofmængden i de enkelte fag. Disse begrundelser hænger sammen med datidens fokus på at i større grad at udnytte muligheden for, at universitetsstudier bidrog til markedet eller til den økonomiske vækst. Det betød, at universitetsstudier skulle ikke mere, i hvert fald ikke mere alene, være forbundet med forskere og studerendes akademiske frihed, men i højere grad med ideen om effektive universitetsuddannelser, der på kortere tid fik uddannet denne datidens arbejdskraft, datidens humane kapital, specialister til arbejdsmarkedet. Det er klart, at for mange af datidens professorer faldt disse nye idéer ikke i god jord. For dem udgjorde den frie forskning, deres lærerfrihed og de studerendes studiefrihed det grundlæggende fundament for samfundets kultur. Disse professorer mente ikke, at universitetet skulle uddanne til bestemte professioner og erhverv. Af samme grund var det naturligvis vanskeligt at acceptere krav om, at studiernes indhold skulle være, og det var et nyt ord dengang, relevant i forhold til en fremtidig beskæftigelse. Det udtrykte en professor fra dengang sådan her, med føn og klem. Jeg skal nok læse det op, for det kan være lidt svært at se ellers. Spørg aldrig blot om, hvad et bestemt stof skal bruges til, men lær det blot, eller sæt dem ind i dets problemer og tankegang. Om de nogensinde får brug for retsfilosofi, når de bliver advokater eller dommere, om de får brug for hebraisk, når de bliver præster, eller for filosofi, når de bliver læger, er banale, filistrøse spørgsmål. De som akademikere ikke må stille. Husk, at de skal studere jura og ikke gå på sagførerkursus. Husk, at de skal studere teologi og ikke frekventere en præsteskole. Og glem ikke, at de skal studere medicin
og ikke blot tilegne dem visse færdigheder i doktoreringens kunst. Så snart spørgsmålet om den praktiske nytte af lærerstoffet stilles, er det ude med kulturen, og den golde faglige teknik står tilbage ene og uden lys og varme. Det er en frisk professor. Men så den tredje kategori, som jeg også skal med her, er jo nok så interessant, og det var jo så datidens studerende. Hvad mente de? Ja, det var faktisk sådan, at også mange studerende havde en ambition om at kvalificere sig hurtigere til bestemte fag og funktioner. Altså havde de en del til fælles med politikerne, og deres baggrund for en kritik af undervisningen og ønsket om, at det i stedet for professorerne var valgte studienævn, som vi har hørt om allerede, om at sidde i studienævnet og få indflydelse. Altså at det var studienævn, der skulle stå for planlæggende og tilrettelæggelse af undervisningen, og ikke professorerne. Det var den ene ambition, de havde, men de havde også en arbejdsmarkedsambition. Formanden, den daværende formand for Københavns Universitets studenterråd, mente for eksempel dengang, at studietiden kunne forkortes med 2 år, uden at det gik ud over uddannelsens kvalitet. 1 år, foreslog han, kunne vindes ved at reducere mængden af erhvervsarbejde, og yderligere 1/2 år gennem bedre tilrettelæggelse af studierne. Desuden mente han, at der var mulighed for at vinde endnu 1/2 år ved at arbejde koncentreret med studierne og ikke gifte sig, ikke tage på udlandsrejse og lignende i studietiden. Jeg lagde mærke til, at Rasmus ikke havde haft tid til at tage på udlandsrejse, så man skulle være hurtig ud af hullerne. Det skal man også. Altså, man må gerne tage ud, bare man er hurtig. Samtidig med, at formanden for studenterrådet ved Københavns Universitet sagde dette, så påpegede han dog stadigvæk, at det var vigtigt at holde studiernes generelle kvalitet i hævd. Og det vil sige, at besinde sig på universiteternes såkaldte ID-opgave, det er at være et sted, hvor den rene glæde ved at kombinere elementerne i sin viden skal have sin sikreste fæstning. Som I kan høre, så blev der skruet op for nogle andre og nye forventninger på det her tidspunkt, og politikere og studerende var langt hen ad vejen enige om, at der skulle være bedre økonomiske vilkår for at studere, og dette vilkår, altså en økonomisk bedre situation, fungerede også som begrundelse for, at man sikkert ville komme hurtigere igennem studiet. Disse forventninger er altså allerede til stede i 1959. Og det er altså 10 år, cirka 10 år før vi får 68-oprøret og opgøret med professorvældet. Det er også et årti før, at vi får det, som I kender i dag som SU, altså et årti før, vi får oprettet institutionen Statens Uddannelsesstøtte. Så ting tager tid, før forventninger slår igennem. Det var 1959. Så kan man jo ligesom spørge, er det så slået igennem? Altså fuldstændig og helt. Altså er den for problemstilling forsvundet? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror, at denne modstilling mellem frie studier og kravene om effektive og samfundsnyttige studier lever i bedste velgående, men på en lidt anden vis. Groft sagt kan man vel sige, at vi med tanke på, at jeg lige har talt om 1959, kan fejre 50 års fødselsdag for skuffelsen over, at denne problematik ikke er løst.
Den tanke kan man i hvert fald godt få. Jeg tror også, at jeg kan få jer til at få den med mig ved at fortælle lidt om et andet udvalg, nemlig et udvalg 50 år senere, cirka fra 2013, hvor der blev nedsat af regeringen et udvalg for kvalitet og relevans i de videregående uddannelser. Der var her tale om et udvalg, der bestod af 7 uafhængige eksperter med baggrund som enten forskere eller ledere af offentlige og private virksomheder. Deres opgave var, som den blev beskrevet i deres kommissorium, at udarbejde konkrete anbefalinger inden for en række overordnede temaer. Disse temaer var, ligesom i 1959, stærkt påvirket af den holdning, at uddannelsesforløbet skulle gøre de studerende klar til arbejdsmarkedet gennem mere effektive studieforløb, præget af mere tid til undervisning og større studieindsats fra de studerendes side. Udvalget kom med hele 10 anbefalinger, men jeg vil i dag her nøjes med at knytte et par overvejelser til et par af dem. Kvalitetsudvalget påpegede for det første, at det var væsentligt at indrette uddannelserne på arbejdsmarkedet. Det vil sige, at de konkret pegede på, at det, de kaldte det danske uddannelsesløft, der blandt andet betyder, at der i 2030 er 350.000 flere på arbejdsmarkedet med en videregående uddannelse, skulle være mere fokuseret på, at de studerende tilegner sig kompetencer, der er relevante og anvendelige for det danske arbejdsmarked. Derfor anbefalede udvalget, at flere akademiske bachelorer kom ud på arbejdsmarkedet, hvilket dog vil kræve, at universiteterne og studerende i højere grad indrettede disse uddannelser som afrundede og tonede i retningen af bestemte professioner og erhverv. Derfor anbefalede udvalget også en såkaldt dimensionerings- og udbudskonsolidering, det vil sige en anbefaling af en udvikling af en systematisk og velfunderet central statslig styring af antallet af uddannelsespladser på hele det videregående uddannelsesområde. Her på dette punkt rendte udvalget egentlig åbne døre ind, fordi det allerede under udvalgets arbejde var sket det, at man havde dimensioneret uddannelsesområder fra politisk side. Og man havde dimensioneret områder, hvor der viser sig en historisk systematisk overledighed af en bestemt størrelse. Kvalitetsudvalget påpegede for det andet behovet for en højere studieaktivitet inden for den normerede studietid. Altså, I har 2 år. Det er det, som vi er optaget af for tiden. Og af samme grund anbefalede udvalget, at studier blev til fuldtidsstudier i den forstand, at den enkelte universitetsuddannelse gennem dens indhold og tilrettelæggelse skulle kræve et gennemsnitligt tidsforbrug, der svarede til ECTS-normen, som det hedder, på 1.650 timer om året, eller hvad der svarer til 43 timers studier om ugen i de uger, hvor der undervises eller afholdes eksamen. Her holder vi en lille pause. Altså, det er fedt, I er kommet. I kommer ikke ud igen. 43 timer hver uge de næste 2 år. Det er forventningen fra kvalitetsudvalget. Og er det en høj forventning? Ja, det er en høj forventning. Det er i hvert fald en højere forventning set i relation til det gennemsnit, man havde regnet ud, at danske studerende havde i forhold til at bruge af tid på deres studier. 20% forøgelse af sin studietid. I samme boldgade formulerede det her rare kvalitetsudvalg det synspunkt, at studerende i dag mangler en knivskarp tilskyndelse til at komme igennem studiet hurtigt. Det skyldtes til stor forskel fra 1959,
at der var lidt for gode økonomiske vilkår. Ja, faktisk formulerede de, at man via SU får et relativt højt honorar for at være studerende, og falder man fra og vælger en ny uddannelse eller bliver forsinket, bliver det også et langt stykke hen ad vejen, finansieret af det offentlige, skrev altså Kvalitetsudvalget i 2015 i deres afsluttende rapport. Mens altså, jeg allerede har nævnt, at der var en klar forskel til 1959 i forhold til de økonomiske vilkår, der lige pludselig bliver for gode, og til at man har gider at gøre tingene hurtigt, så var der selvfølgelig også nogle ligheder. Begge udvalg med 50 års mellemrum betragter først og fremmest uddannelse som en samfundsmæssig investering, der skal give afkast, return on investment, som det hedder, i form af beskæftigelse og økonomisk vækst. I den forstand er de begge to børn af den human capital, human kapital, idé, som vi ser fremkomme i midten af 60'erne, og som får stadig mere vind i sejlene, særligt i 90'erne med kompetenceudviklingen. Det er også derfor, at man i dag taler om jeres kompetencer, og mindre om jeres kvalifikationer. Jeg vil så selv tilføje yderligere en forskel, nemlig den, at mens man i 1959 talte om, at der i industrisamfundet var brug for specialiseret arbejdskraft, så taler Kvalitetsudvalget direkte om, at man skal gå efter uddannelser til, hvad man kunne kalde en T-person. Det er en T-person for at være relevant arbejdskraft i et stærkt foranderligt samfund, hvor ingen præcis ved, hvilke jobs, der vil vokse frem eller forsvinde i de kommende år. Derfor har Kvalitetsudvalget det ideal, at kandidater fra universitetet, den kommende arbejdskraft, skal have kernefaglighed kombineret med generelle og brede kompetencer, der kan bringe fagligheden i spil på mange forskellige måder. Så hvad er forventningerne til danske studerende til jer i dag med den nuværende situation med dimensionering og fremdriftsreform som vilkår for universiteterne? Den er på mange måder fuldstændig den samme, som den var dengang i 1959. I skal bruge mere tid, f.eks. 43 timer om ugen, og så er forventningen, at I bliver den her brede, funderede og specialiserede arbejdskraft. Men en ting er forventningerne. Noget andet er, om man lever op til dem, om man vil leve op til dem, eller om man vil skuffe forventningerne. Det er det andet spørgsmål i denne forelæsning, og det er det, jeg nu vil gå i gang med at se lidt nærmere på. Det vil jeg for det første gøre ved at trække på en landsdækkende undersøgelse, som er udført af en af DPU's forskere, nemlig forsker Laura Louise Sarau her fra DPU Aarhus Universitet, og som hun har gennemført, og som handler om, hvad de studerende forventer af deres studier under SU og fremdriftsreformen som nyt vilkår. Undersøgelsen omfatter 4.354 studerende, og hun kommer frem til 6 hovedkonklusioner. For det første er det sådan, at en markant flertal af de adspurgte studerende oplever, at det øgede hastighedskrav til at gennemføre studierne kompromitterer deres syn på det gode studieliv, såvel som deres hidtidige jobstrategier, samt de værdier, de oplever blandt undervisere på deres studie. For det andet angiver de fleste studerende, at deres forsinkelser i studiet ikke hænger særligt meget sammen med de tiltag studiefremdriftsreformen betoner. For tredje
For det tredje er de studerende enige i, at fremdriftsreformen vil højne studieintensiteten, men de forventer også, at den vil give et ringere læringsudbytte. For det fjerde forventer store andele af de studerende at skære ned på studierelevant arbejde. Og for det femte vil over halvdelen af de studerende anlægge en mere eksamensorienteret adfærd samt opleve mere stress og mindre faglige aktiviteter på studiet. Og for det sjette er vurderingen fra hver femte studerende, at det vil blive nødvendigt at købe sig til privat lektiehjælp, mens hver tiende studerende vurderer, at reformen vil øge sandsynligheden for, at de vil droppe deres studier. På tværs af disse konklusioner, som jo ikke er helt vildt begejstrende, vil jeg sige, at reformerne ser ud til at virke på jer, på nutidens studerende. Spørgsmålet er bare, om de virker efter hensigten. Eller lad mig prøve at udtrykke det på en lidt anden vis for jer. Vi ved ikke alene, at flertallet af jer har tænkt over, hvad I skal bruge jeres studium til arbejdsmæssigt, men også hvad det mere præcis kunne være, I skulle beskæftige jer med. Vi ved også, at flertallet angiver, at jeres engagement og motivation er stærkt forbundet med en motivation for at opnå høje karakterer med det formål at få et godt arbejde. Når man så ved det, og man alligevel har Laura Louise Saraus undersøgelse i baghovedet, så er spørgsmålet, om det så også betyder, at I faktisk nummer et bliver lige præcis til de T-personer, som man fra kvalitetsudvalget ønsker sig ud fra et arbejdsmarkedssynspunkt. Og nummer to bliver til de personer, der ser sig i stand til at gøre brug af deres studiefrihed til også at udvikle deres glæde ved selvstændigt at fordybe sig i tilegnelsen af ny viden og kompetencer. Ikke bare for et fremtidigt jobs skyld, men også fordi det sig selv giver glæde i andre livssammenhænge. Forsker Laura Louise Saraus egen vurdering er, at fremdriftsreformen sætter turbo, som hun siger, på en kompetencemålstyret uddannelse, hvor der blandt studerende og undervisere er fokus på den afsluttende eksamensperformance, og at I som studerende, og her skulle jeg selv lige pusse brillerne en gang til, at I som studerende bliver udsat for soppebassinsdidaktik. Det er en ny didaktik ved DPU. Nej, det håber jeg ikke. Men soppebassinsdidaktik karakteriseret ved overfladelæring. Og da der er tale om et soppebassin, så kommer man jo sjældent ud på dybt vand i sådan et bassin. Og det er nok ikke forbundet med selvstændighed i forhold til at udvikle egne mål og egne forløb. I kan jo godt forstå, at jeg håber ikke, hun har ret. Jeg håber ikke, at vurderingen holder, men hun har jo lavet en analyse, som man ikke lige sådan ryster af sig. Blandt andet af den grund, at det er min opfattelse, efter min opfattelse, handler en universitetsuddannelse ikke alene om at bidrage til det, man kan kalde jeres arbejdsduelighed, men også må handle om at bidrage til jeres livsduelighed i bredere forstand. I internationale forskningssammenhænge er det typisk en diskussion, altså en diskussion mellem livsduelighed og arbejdsduelighed, der foregår mellem på den ene side en human kapitaltilgang og på den anden side en såkaldt human kapabilitetstilgang. Tilgangen, som jeg altså på dansk gør til en arbejdsduelighedstilgang og en livsduelighedstilgang. Jeg vil ganske kort her til sidst skitsere, hvordan man tænker inden for de her tilgange.
Inden for arbejdsduelighedstilgangen er man typisk optaget af, om der eksisterer et mismatch mellem arbejdsmarkedets behov for kvalificeret arbejdskraft og universiteternes evne eller mangel på samme til at levere præcis denne arbejdskraft. Det vil sige, at denne tilgang også typisk vurderer, om en universitetsuddannelse er vigtig og relevant ud fra, om den bidrager til økonomisk vækst og udvikling af den samfundsmodel, der nu er på tale. Arbejdsduelighedstilgangen bliver oftest formuleret af økonomer, og af samme grund er terminologien økonomisk. Det vil sige, at man taler om uddannelse som en investering, der skal give afkast, både i form af livsindkomst og bruttonationalprodukt. Nogle gange kædes den også sammen med, at man benytter sig af en bestemt pædagogisk tilgang, nemlig den tilgang, der hedder den problembaserede og den problemløsende tilgang, og hvor man beskæftiger sig med eksisterende problemer og deres løsning. Et kritisk punkt for denne tilgang er, at den risikerer at blive for kortsigtet og bundet til eksisterende problemer. For husker vi tilbage på kvalitetsudvalgets egen beskrivelse af, at vi lever i et samfund præget af mere eller mindre konstante forandringer, så bliver det vigtigt for et universitet at uddanne til at kunne klare sig på et dynamisk arbejdsmarked, hvor man netop ikke kan være sikker på, at problemerne forbliver de samme, men at, om jeg så må sige, at ikke man skal opfinde nogle nye problemer, men at man skal være i stand til at løse nye problemer. Så risikoen ved sådan en tilgang er, at du ikke er tilstrækkeligt tæt på idealet om at være en T-person til gavn for et foranderligt arbejdsmarked, men at dette bliver et resultat af at være for optaget af uddannelse som et middel til eksisterende beskæftigelse. Sådan kan man i hvert fald problematisere det, hvis man ser det ud fra en livsduelighedstilgang eller en human kapabilitetstilgang, hvor det handler om at forbedre sine livschancer gennem uddannelse. Human kapabilitetstilgangen udgør altså en understregning af, at uddannelse må måles på, om det udgør en givende mulighed for, giver frihed til at leve det liv, man har sin gode grunde til at værdsætte. Denne tilgang er inspireret af den unge Karl Marx idé for 160 år siden om den rige individualitet og konkret udviklet af den indiske økonom og filosof Amartya Sen og videreudviklet af den amerikanske filosof Martha Nussbaum. Og en af denne tilgangs grundlæggende pointer er, at opnåelsen af muligheden af eller potentialet for at udøve frihed i konkret udstrækning, i vid udstrækning, er direkte afhængig af den uddannelse, man kan tage. Derfor skal universitetsuddannelse være optaget af at bidrage til at styrke den studerende samlede kapacitet til at træffe frie valg, både i forhold til arbejdsmarkedet og livet i øvrigt. Inden for denne tilgang har man så formuleret en liste af kapabiliteter, som man vurderer er vigtige for en persons samlede kapacitet. Konkret er der en anden professor, nemlig professor Melanie Walker fra Sydafrika, der er kommet frem til, hvilke kapabiliteter man skal have med sig og også gerne udvikle ved et universitet. Det ser sådan ud. Jeg vil ikke gå ind i hver af dem, men løb dem hurtigt igennem. Man skal altså udvikle det, der hedder praktisk fornuft, altså udvikle evnen til at udøve god dømmekraft i en foranderlig verden. Man skal udvikle en uddannelsesmæssig robusthed, som blandt andet handler om, at man skal være i stand til at navigere mellem studie, arbejde og livet. Man skal tilegne sig viden og udvikle sin forestillingsevne. Det handler kort sagt om viden og fantasi. Man skal blive læringsdisponeret. Det handler om ikke alene at have vilje, men også at have en disciplineret vilje i forhold til at kunne
tilegne sig viden systematisk og til stadighed. Man skal lære at indgå i sociale relationer og danne netværk. Det vil vi hurtigt opleve her også, og indgå i forskellige gruppesammenhænge og studere sammen med andre. Man skal udvise respekt, behandle hinanden med værdighed og anerkende hinanden inden for det akademiske, bølgerne, hvor diskussionerne vil gå højt, kan gå højt. Hvorfor at det kræver en respekt og en værdighed i omgangen med de høje bølger. Så handler det om at opretholde emotionel integritet og kropslig integritet. Som jeg sagde indledningsvis, så kan det godt give sug i maven. Man kan godt være lidt ængstelig, når man begynder på et universitet. Det er helt normalt. Det forsvinder aldrig helt. Men det må til gengæld aldrig tage overhånd. Og det er det, emotionel integritet handler om. Og så kropslig integritet, det er altså, der, man må altså ikke, det må man heller ikke uden for det universitet blive chikaneret. Det er altså disse kapabiliteter, der gerne skulle være til stede hos jer allerede nu, og som I får mulighed for at videreudlægge det mest muligt her på DPU Aarhus Universitet. Det er i hvert fald min håbefulde forventning til jer og jeres indsats her på stedet. Og når jeg siger, at det er min håbefulde forventning, så er det fordi, at jeg håber, at de gældende krav og forventninger til effektivitet, hvad angår studietid og eksamenskrav, ikke betyder, at det faktisk fører til større grad af overfladisk læring og mangel på fordybelse. Tværtimod håber jeg, at I er en generation af studerende, der vil være i stand til at imødekomme de ændrede, men også opskruede forventninger til studieintensitet ved at udvikle en anden balance mellem arbejde, studieliv og livet i øvrigt. Jeg håber med andre ord ikke, at rammerne for jeres studie- og universitetsliv betyder, at det I i dag springer ud i er et soppebassin og ikke et meget, meget dybt universitetsbassin. For det er jo klart, at lige så vel som man kan komme ud for dybt vand, så kan man også komme ud på for lavt vand. Min ambition for jer som studerende her på DPU er, at I vil svare som præsten og forfatteren Johannes Møllehave engang svarede, da han blev beskyldt for at være for overfladisk. Så svarede han ganske kort: ja, men min overfladiskhed stikker ikke så dybt. Og dette svar begrundede han på følgende vis. Han sagde: der er kun én ting, man skulle lære overfladisk, nemlig at svømme. Ellers går man til bunds. Man kan ikke holde ud og gå i dybden og holde sig på bunden hele tiden. Der skal leg og vittigheder til. Det letter sindet. Omvendt skal sindet også have tyngde. Ellers flyver tilværelsen forbi i ligegyldighed eller smuldrer i ubærlig lethed. Det er lige præcis sådan et intenst studieliv i sådan en balance mellem overflade og dybde, jeg ønsker jer velkommen til. Det er forventningerne. Spring ud i dem. Og tak for ordet.